Svinekød. Vegetar. Tomat. Frugt. Mænd. Æble. Kvinder. Olie. Pasta. Kage. Laser. De. Pigen. Ost. Menuen. Manden er en vegetar. Saft. Mand. Måltid. En. Det. Vi har olie. Ja. Et. Måltid. De spiser ost og frugt. De spiser suppe og drik vand. En citron, en tomat og et jordbær. Mad er vegetar.